Camillas cykelulykke. Camilla er på sygehuset, fordi hun er faldet på sin cykel og har slået sit ben. Camillas ben er blevet røntgenfotograferet, og røntgenbilledet viser, at lårbenet er brækket. Camilla har også fået en flænge på skinnebenet. Såret på benet bløder meget. En sygeplejerske syr flængen sammen, så såret bedre kan hele. Camillas mor holder hende i hånden og beroliger hende. Camilla har heldigvis sine nærmeste omkring sig, og de viser hende omsorg og trøster hende. Lægen fortæller, at der kan gå lang tid, før Camilla kan gå igen, fordi hendes knogle i låret skal vokse sammen. Camilla skal også til genoptræning, så hendes muskler kan udvikles, og hendes led ikke bliver overbelastede. Lægen giver Camilla en recept på noget medicin, der kan mindske hendes smerter. Camillas far vil hente medicinen på apoteket, når han får fri fra arbejde. Camillas far vil også ringe til forsikringsselskabet for at høre, om Camilla kan få erstatning for sin ødelagte cykel. Forsikringsselskabet vil blandt andet vide, om der var andre involveret i ulykken, eller om det var en soloulykke. Camilla er heldig, at hun har sine forældre, der kan hjælpe hende med forskellige praktiske udfordringer, når hun ikke selv har overskud til at tænke på det lige nu. Camilla har også mentale udfordringer. Hun føler, at det er hendes egen skyld, at hun faldt på cyklen. Hun er også begyndt at have mareridt om natten og være bange for at dø. Camilla beslutter sig for at tale med hospitalspræsten om det. Sygeplejersken fortæller, at præsten ligesom sundhedspersonalet har tavshedspligt. Camilla kan derfor trygt dele sine tanker med præsten, uden at andre behøver at vide noget om det.